Hey, hallo. Katja, vi er da godt nok taget her. Det er da rent paparazzi det her, når vi ligger i sivene. Hvem var vi med ude at padle? Ja, det var pigerne, du. Ja, vi har køret også. Der er en helt anden familie. Det er sgu rigtig pictures-bogen, det her. Så var det lige Kim Rohr, der kom forbi. Han er jo også en olympisk sølv, da de vinder i. Hvad møder mange medaljetager her på den her år? Verdensmester, olympiske medaljører, danske mester. Åh ja, du sidder endda med en af dem. Hvorfor? Det der kommer Kim. Stil, Kim. Hvad så? Nu kom du lige på Nikon. Enderne her sidste år. Nede på Bådbroen. Du er inde under vores Bådbro, ikke? Du er jo sindssyg, mand. Det Prøv lige en linje, den er der. Ej, det er bare en lidt større arbor, men den har fået et helt kæft.
ja, okay, den kan godt bruges på stegepanden. Den kan godt bruges på stegepanden.